Knud Larsen Professionel præsenterer Finis opretningsteknik, et nyt patenteret værktøj til opretning af blandt andet tagspærrer og gulvstrøer. Der er i alt 11 målepunkter på den 3 meter lange skinne. I hver ende findes en stilleskrue med en indbygget millimeterskala. Disse bruges til at bestemme den højde, der skal rettes til. De øvrige 9 punkter følger automatisk konturen på spærret eller strøen, der skal rettes. Nu er de faste punkter indstillet, og dermed det, der vil udgøre toppen og den rette del af kilen. Skinnen placeres på det, der skal rettes, frigøres på låsepælen, og tyngden alene sørger for, at skinnen følger den kontur, der vil udgøre bunden af kilen. Konturen fastlåses. Opretningen trækkes ind til anslaget, så opretningen bliver præcis. Herefter streges op efter den fastlåste kontur. Og vi er klar til at skære kilen på bygningssaven. I det følgende klip bruges Finis opretningsskinne til opretning af en tagflade. Udgangspunktet er, som ved enhver anden metode, at der sættes højder af med udgangspunkt i det højeste eksisterende spær. Målene noteres herefter for hver enkelt spær. Vi indstiller målene på stilleskruerne i hver ende af skinnen. Skinnen placeres på spærret, frigøres, så den følger konturen på det eksisterende spær, og fastlåses. Der streges op, og kilen skæres på bygningssaven. Her har vi streget og skåret i alt 26 kiler på under en time, lige klar til at montere. Skinnen kan også anvendes til gulve. Da kilen har fuldt vederlag mod den eksisterende strø, kan den i princippet skæres helt i nul. Dette er en klar fordel, hvis man ønsker at minimere højden på opretningen. Når skinnen bruges til opretning af gulve, kan dette med fordel gøres sammen med en lasernivellering. Laseren opstilles, så vi har den korrekte højde, når den følger det indbyggede spor. Skalaerne i begge ender af skinnen stilles, så laseren følger sporet.